Freja, du sidder udenfor nu som endnu en af de skadede spillere i førsteholdstruppen. Du blev opereret for snart 3 uger siden. Hvad er status egentlig på dig lige nu? Jamen, status det er, at jeg skal begynde lige så stille med nogle bevægelighed og sådan noget. Og så kommer der til at gå 9 måneder, før jeg kan være med i kontaktsport igen, så før jeg kan træne med. Ja, 9 måneder, det lyder af absurd lang tid faktisk i mine ører. Ja, det synes jeg også. Da jeg hørte 9 måneder til et år, det var trist at få at vide. Det var ikke, hvad jeg havde regnet med. Når du var med i træningsopstarten, var til nogle af de her træninger her, da I startede op. Du har haft en historik med nogle skader, og man kunne mærke noget i skulderen førhen, men måske har lagt det lidt hen og sådan tænkt, okay, jeg kan godt spille videre. Men nu har det så vist sig at være noget, der var endnu slemmere faktisk. Ja, sidste år, der havde jeg jo lidt det samme, hvor jeg landede dårligt ned på mine skuldre. Hvor vi egentlig blev sendt hjem, og da vi så kom tilbage, så mærkedes det fint, og så kunne jeg sagtens spille på det. Men så her i opstarten, så skete det igen, og så var jeg til en masse undersøgelser og scanninger og sådan noget, og så bestemte de sig for, at det ville de godt kigge på, lige åbne og se, om der var noget, der kunne gøres. Og det endte så med, at det var lidt værre, end de egentlig havde troet, så der blev ordnet et par ting. Ja. Ja, de her taler her, du har haft med de forskellige eksperter op til, der lød det jo til, at okay, du skal nok regne med at se ud et par måneder. Så kommer den her meddelelse lige pludselig, at vi snakker mellem 9 måneder op til et år. Hvordan er sådan en følelse i kroppen, når man får sådan en meddelelse? Det var mærkeligt, at inden jeg gik ind til operationen, så var det jo maks. Et halvt år, det kunne komme op på, hvis der overhovedet skulle gøres noget. Og det lød det faktisk ikke til på ham kirurgen. Så da jeg vågnede, jeg fik det at vide, det var mærkeligt. Det var slet ikke, hvad jeg havde troet. Nej, der står 2022 i kalenderen, før du kommer til at spille fodbold igen. Der er lige pludselig lang tid. Ja, det er i hvert fald det, jeg regner med. Hvis jeg kan være klar der, så er det godt. Og vi har jo fået nogle skader, nogle længerevarende her i truppen. Kommer I spillere til at bruge hinanden sådan lidt udenfor, når I kan gå og tale sammen, når I skal sidde ude så lang tid? Ja, det tænker jeg helt sikkert. Vi har nogle mentale snakke, og så er vi i styrkerummet, hvor vi kan hjælpe hinanden lidt og huske hinanden på, at vi skal nok komme tilbage igen. Ja, det her det må komme til at styrke en også mentalt sådan på sigt, tænker jeg, når man er ung spiller. Ja, det tænker jeg. Det er da nok en god måde at blive lidt mere robust på, og sådan det, at man ved, at man kan komme igennem noget, som er så langvarigt. Hvad er frygten egentlig, sådan den værste, når du tænker lige nu? Er det hele den her lange periode her, hvor man ikke kan spille fodbold, og kommer til at kede sig, eller er der sådan en inderfrygt, at man kommer ikke til at spille på samme niveau igen, eller hvad tænker man? Så det, jeg nok synes, der er aller værst, det er det der med, at lægerne har jo sagt, at det gik godt med operationen, men der er altid en risiko for, at det ikke er det samme niveau, man kommer op på. Og så også det der med, at imens man sidder ude, så kan man se alle ens holdkammerater, men også ens konkurrenter. De bliver kun bedre og bedre, mens man selv sakker lidt bagud. Så det er nok det hårdeste, at man skal kæmpe sig endnu længere op, end man var før, og så uden de 9 måneder til at gøre det. Og har du sat dig nogle mål her for den her lange kommende periode, ligesom for at have noget at sigte efter trods alt? Jamen, nu bliver jeg jo student til sommer, så der er der jo en god mulighed for lige at fokusere lidt på skolen. Og så ellers så er det bare med at tage de små skridt, at efter 6 uger kan jeg få slyngen af, og så må jeg begynde at løbe igen, og efter 3 måneder kan jeg begynde at træne i fitnesscenter. Så det er sådan de små skridt, jeg sådan tænker mest på.